Learn Danish. Hello means goddag. Hi means hi. Goodbye means farvel. Bye means vi ses. How is it going means hvordan går det? I'm fine. Det går fint. What are you doing? Hvad laver du? Nothing. Ingenting or ikke noget. Could you help me please? Undskyld mig. Kan De hjælpe? Yes means ja. No means nej. Which way should I go? Hvilken vej skal jeg gå? Straight, lige ud, left, venstre, right, højre, back, tilbage. Thank you for your help. Tak for hjælpen.